Sidder vi lidt på vores hotel og skal til at have noget middagsmad. Ja, Niklas han kan ikke lade være med at sidde og smide håndtøj. Og se derovre, der sidder mig og Pia. Ja, vi hygger så også rigtigt. Vi har lige bestemt, vi skal også en tre pizzaer sådan lavet på gammeldags manier, så der er tændt op i ovnen herovre. Se derovre der. Så det er vi rigtig, rigtig spændt på, hvad det er for noget.